I Danmark køber vi meget smertestillende medicin. Ifølge Statens Institut for Folkesundhed spiste hver dansker i gennemsnit 210 smertestillende piller i 2015. Men de færreste ved, at der kan være alvorlige bivirkninger ved at spise dem. Især de piller, der indeholder stoffet ibuprofen. Ibuprofen har vist sig at være forbundet med øget risiko for hjertekarsygdomme, det vil sige alvorlige blodpropper i hjertet, øget risiko for hjertesvigt. Og også uregelmæssig hjerterytme. Det er også risikoen for blodprop i benene. Så det er en række bivirkninger forbundet med hjertekarsystemet, men også øger ibuprofen risiko for mavesår og også blødende af mavesår. På grund af de potentielt farlige bivirkninger, ser Gunnar Gislason det som problematisk, at smertestillende medicin som ibuprofen sælges uden vejledning. Især ibuprofen og den klasse medicin, synes jeg ikke skal være solgt frit i supermarkeder og andre steder, uden at man har en sikker kvalificeret rådgivning af fagfolk. Som vi kan høre, er det essentielt med vejledning, når man skal købe den her form for håndkøbsmedicin. Nu vil vi teste, om man reelt set får den vejledning, når man skal købe ibuprofen på apotekerne. Jo, Mike. Hej så. Jeg skal bruge 3 pakker ibuprofen. Det kan du få lov til. 78 kroner. Yes. Det er bare vigtigt, at man sørger for at spise noget mad sammen med. Noget mad sammen med? Ja, det er altså vigtigt. Hvis du bare spiser den uden mad, så går det ud over din maveslimhinde. Det okay. Det er mave, hårdt på maveslimhinde, så skal du sørge for at have noget mad. Okay, det er meget rart at vide. Det kan altså være farligt at tage ibuprofen uden den rette vejledning, og især folk med hjerteproblemer kan blive ramt af bivirkningerne. Det har Lars Lunge Nielsen, som vi nu skal møde, oplevet. I 2007 blev han opereret for en defekt hjerteklap, hvor efterfølgende undersøgelser hverken viste problemer med kolesteroltal eller blodtryk. Det, der så undrer mig på den baggrund, er, at jeg pludselig og uden varsel sidder her den 13. april 2013, 6 år senere, og får en bøde på op i hjertet. Og det var ikke sådan, at jeg gik og gnaskede smertestillende medicin til daglig, men jeg havde netop inden for det sidste år, havde jeg i 2 tilfælde fået ibuprofen ordineret i den mængde, som er 400 mg. Det er dobbelt så meget, som man kan købe i håndkøb. I 2001 blev pillesalget rykket ud i butikkerne. Det fik danskerne til at købe mere smertestillende medicin, og vores forbrug steg med 12% fra 2003 til 2013. Politikerne ændrede derfor reglerne i 2013, så man ikke længere kan købe lige så meget vanille. Butikkerne må sælge os 1 pakke ad gangen, men bliver den regel overhovedet overholdt? Det har vi sat os for at undersøge. Udstyret med et skjult kamera og mikrofon i brystlommen vil jeg forsøge at købe 3 pakker ibuprofen på 1 gang. Får jeg lov til det, bryder butikken reglen om, at man kun må købe 1 pakke. Jeg skal bare bruge 3 pakker ibuprofen. Ja, deroppe. Lige under der. Yes. Ja. Yes. Ja, tak. Det kunne altså sagtens lade sig gøre at købe 3 pakker ibuprofen ad gangen, uden nogen form for vejledning. Vi vil nu prøve at undersøge, om det også kan lade sig gøre i de resterende faktorbutikker i Aarhus. God dag. Hej. Jeg skal bare have 3 pakker ibuprofen. 3 pakker ibuprofen? Ja, tak. I Aarhusområdet er der 9 faktorbutikker. 2 af dem solgte ikke ibuprofen, men i 6 ud af de resterende 7 var resultatet det samme som i den første butik, vi besøgte. Yes. Der tegner sig altså et tydeligt billede af, at reglerne ikke bliver overholdt. Ja, tak. Tak, Greg. God dag. Vi tager ud til Coop Danmark for at snakke med informationsdirektør Jens Juhl Nielsen og spørge ham om, hvordan han forholder sig til, at vi i 6 ud af 7 faktorbutikker, som vi har besøgt, kunne købe 3 pakker ibuprofen, selvom reglen siger, at man kun må købe 1. Det synes jeg er meget beklageligt, og det må ikke forekomme, så det beklager vi meget. Hvad kan I gøre ved det? Vi har allerede gjort det, at vi har informeret vores butikker og indskærpet reglerne, at de kun må sælge 1 pakke smertestillende tabletter per dag per kunde. Og det er vi nok nødt til at gentage hen ad vejen, fordi der kommer hele tiden nye medarbejdere. Men vi har altså allerede informeret vores medarbejdere. Og hvad er det præcis, I informerer dem om?
Vi informerer dem om, at reglen er sådan, at de kun må sælge en pakke smertestillende tabletter per kunde per dag. Coop beklager altså, og Gunnar Gislason mener også, at resultatet af undersøgelsen bør tages alvorligt. Det synes jeg er meget tankevækkende. Det er jeg ret overrasket over. Og det viser bare, hvor svært det er, at lige når det er ekspedienter uden nogen form for indsigt i, hvad det er for noget medicin, man sælger, som udleverer det, ligesom uden at tænke på den risiko, som kan være forbundet med det, og så udlevere det i større mængder, end man må. Det er meget, meget tankevækkende, vil jeg sige. Hvor mener du, ansvaret ligger? Det ligger helt klart hos myndighederne, hos Lægemiddelstyrelsen, fra Sundhedsstyrelsen, at ligesom få sat nogle rammer omkring det, hvor man kan sige, hvis vi vil sælge det håndkøb, så skal rammerne være så, hvis man kan være sikker på, at det bliver udleveret på en rigtig sikker måde og med rådgivning til befolkningen. Det er Lægemiddelstyrelsen, der håndhæver reglerne for salg af medicin i butikkerne. Det har ikke været muligt at få en kommentar på vores undersøgelse, men i en mail til os skriver de, at Lægemiddelstyrelsen har ikke mulighed for at være genprovokatør og kan ikke udøve kontrol ved at opfordre til lovovertrædelser ved eksempelvis at forsøge at købe flere lægemidler end tilladt. Men hvis vi bliver bekendt med, at der finder lovovertrædelser sted i en butik, handler vi naturligvis konkret på dette. Det kan være svært at blive klog på, hvor vi skal placere ansvaret. Men bør det overhovedet være tilgængeligt i supermarkeder, hvor vejledningen er ikke eksisterende? Spørger man politikerne, får du forskellige svar. Altså helt principielt set, der mener vi jo, at også håndkøbsmedicinen udelukkende skulle sælges på apoteker, fordi at man der netop kan få en sundhedsfaglig rådgivning i forhold til det. Altså det vil jo gøre, at man ikke nødvendigvis behøver at sætte grænser på i forhold til, hvor meget folk kan købe, men at man netop kan få en sundhedsfaglig rådgivning i forhold til, hvilken form for medicin man skal bruge, og i hvilket omfang det er forsvarligt at bruge det. Trods utallige forsøg er det ikke lykkedes os at komme i kontakt med regeringspartiernes sundhedsordfører. I sidste uge blev et lovforslag fremsat af Venstre vedtaget af Folketinget. Det medfører, at der i fremtiden kommer mere håndkøbsmedicin på butikshylderne.